God aften og velkommen til den sene udsendelse her fra C24. En udsendelse, der blandt andet byder på internationale sproglektioner, meget små frisører og kreative spejdere. Dagen i dag gav blandt andet rig mulighed for at prøve kræfter med moderne fysik og kemi på megaaktiviteten Indviklet Udvikling. Men spejderne, vi skal møde her, de foretrækker nu stadig bål og rafter. Thijs, Emily og Sasha gør klar til aftens bål, og de glæder sig. Det er faktisk rigtig sjovt, og det er hyggeligt. De glæder sig også til dagens aktivitet, der hedder Indviklet Udvikling. Det går ud på sådan noget med en masse forsøg. På denne plads er der rigtig mange sjove tilbud til de 15.000 spejdere. Masser af ny viden om fysik og kemi. Det er jo noget, man aldrig har prøvet før, så man lærer hele tiden noget nyt. Her der lærer man det jo lidt mere med øjnene. Selvfølgelig gør man det også i skolen, men det er lidt federe oplevelser end lige i skolen. Først lavede de forsøg med at skrive med salt. Det går ud på, at de skal lave sådan nogle blækkrystaller ud af lunken vand og salt, og så får de så på sådan et stykke sort papir. De tre KFM-spejdere fra Fredericia skal her forsøge at programmere en robot ved hjælp af computeren. Ja, den skulle du trykke play på, og så se, hvad det der gjorde det. Nej, den. Nå, på den. Selvom alle de nye og moderne ting er sjove og lærerige, så er det de gamle spejderdyder, der trækker. Venskab, oplevelser og fede aktiviteter, altså. Så det er rigtig fedt. Sasha Sønderborg har været spejder i 7 år, og det er hendes anden korpslejr. Jeg synes, det er fedt at være ude i naturen og blive møg, eller sådan beskidt og sådan rigtig lugter langt væk af hø og sådan alt, hvad man kan lugte langt væk af. Så jeg synes, det er helt vildt fedt, at man sådan ikke behøver at gå i bad og være fin og ren hele tiden. Så det er fedt. Efter en del forsøg kan de tre endelig se robotten køre. Og så er det tid til at hygge sig sammen. Super! På det store torv har du måske bemærket, at der står både solceller og en vindmølle. Vi har kigget nærmere på de miljørigtige energikilder. Her på KFM-spejdernes korpslejr, der er vi enormt afhængige af vejret. Blandt andet fordi vi forsyner os selv med energi fra vindmøller og solcelleanlæg. Nu tager vi en lille tur rundt på pladsen og ser, hvor afhængige vi egentlig er af vejret. Tilsammen har solcelleanlægget her og vindmøllen produceret strøm nok til at forsyne 10 almindelige velfungerende danske husstande med strøm. Det vil altså sige, at vi kan forsyne omkring en tiende del af hele korpslejren med strøm, når vejret arter sig. Hos en af lejrens nordjyske grupper, der har de bygget deres helt egen vindmølle. Den gør, at de blandt andet kan have et skilt, der lyser om aftenen og lade deres mobiltelefoner op. Det er en fordel. Her hos Rinkenes gruppe fra Sønderjylland, der har de sådan en solvarmet radiator, der varmer deres badevand op, hvis altså vejret holder. Så er det ikke mere i den. Bjarke og Lars, I er nogle af dem, der har taget solceller med på lejr. Hvad bruger I dem egentlig til? Vi bruger dem til, at vi har et køleskab, som kører dem, og så bruger vi dem til computer og til at lade mobiltelefoner op. Sådan alt, hvad man nu kan bruge strøm til. Nu ved jeg, det er et ret stort anlæg, I har. Hvor får man sådan et fra? Vi havde en leder, som kendte nogen, som godt ville stille sådan et anlæg op. De trængte til at få det testet i sådan et miljø, som vi har her. Så de satte alle sejl til at fik det op på et par uger og arrangerede, så de kunne komme op og stå på vores tag. Hvor stort er det egentlig, jeres anlæg derovre? Det er 2 plader. Hvad er det? Det er 2 gange 2 meter. Men det er nok til at levere strøm til. Altså, vi fik et problem, da vi satte en kogekæde til, så lukket ned, men ellers så dur det, og det giver strøm til det, vi har brug for. Hvad er det for nogle reaktioner, I får fra folk, der går forbi, når I har sådan noget stående? Altså, der er jo andre også, der har solceller, desværre kan man sige, så vi er ikke så specielle. Men dem, der sådan stopper op og kigger på det, de kommer også ind og kigger, og skal lige se, hvordan teknologien ser ud bagved osv. Så de synes, det ser spændende ud. Hvad svarer I så? I er vel ikke eksperter i solceller? Vi er ikke eksperter, nej. Vi har nogle små visitkort liggende bagved fra dem, der satte den op, som vi så deler ud, og så må man komme der med sine spørgsmål. Nu bruger I jo det hele anlægget her på lejren, men hvad gør I med det, når lejren er slut? Jamen, dem, der har været så flinke at komme og sætte det op, de kommer så også og tager det ned igen. Så det har ikke kostet os noget. De har sat op kvittefrit og tager det så med tilbage igen. Så det skal vi ikke spekulere mere over. Tak skal I have, fordi I kom.